Altså, to be fair, mellem 3 og 4, det er faktisk et fint nok bet til et nyt tal. Der er vel tal der. Det er der jo ikke. Det er jo derfor, man opfundet det. Hvad så med 2,5? 2,5? Ja. Det er sgu da ikke mellem 3 og 4. Ja, det skal 3,5 så. Jamen, nej. Ja, det er det. Jo, jamen, ja, 3,5, det er mellem 3 og hvad en tal man opfinder. Ja, men så vil det tal jo stadig være en halv af en hel. Altså, der er jo samme mængde mellem 1 og 2, som der er mellem 2 og 3. Men så vil der ikke være samme mængde mellem 3 og 4. Eller 3 og det nye tal. Det vil jo så være en halv af, hvad der er mellem 1 og 2. Nej. Det vil det da. Hvad? Nej, for mellem... Hvis man opfinder et dødt tal, så 3,5, det er jo... Så lad os sige, at det nye tal hedder... Mongol. Så vil det jo være Mongol en halv. Og så 4. Hvad? Så 4. Nej, fordi så... Hvad? Nej. Hvad? Hvad? Nej. Hvad mener du med nej? Kigger du på min stream? Hvorfor vender den den vej? Ja. Så her har vi 1. Og så her har vi 2. Og her har vi 3. Og her har vi 4. Her er der en streg. Hvis du så sætter Mongol ind her. Altså, jeg ved ikke. Hvis du sætter... Hvis du så sætter Mongolen her, og tegner et fucking kryptisk symbol. Så vil distancen til 3 og til 4, den vil jo være fucking samme distance som... Nej. 2,5 har til 3 og til 2. Nej. For Mongol er et tal for sig selv. Det er jo ligesom 3 og 4. Så det går fra 3 til 3,5 til Mongol til Mongol en halv til 4 til 4,5. You know? Okay. Kæft, et ret firtal. Det er sådan, jeg forestiller mig det. Sådan her. Ja. Men så vil 4 jo bare blive til 5. Nej. For man rykker resten af tallene en plads fremad. Ja, men hvad fuck er pointen med det så? Altså, jamen der skal jo være et eller andet mellem 3 og 4. Det er derfor vi har Mongol. Nej, der er 3,5. Nej, for man har jo rykket dem. Hvad med mellem 4 og 5 så? 3,5 er jo mellem 3 og Mongol. Så... Sådan. Ja. Og 4 bliver rykket til 5, 5 bliver rykket til 6. Fuck, det er perfekt, den der. Holy shit. Godt vi blev enige. Så har vi opfundet et nyt tal. Så sådan, uden kontekst, næste gang de andre er med i opkaldet, ikke? Så sådan, hvis vi skal tælle ned eller tælle op, så skal vi bare lige... så skal vi bare lige slide den ind. Så forklarer vi ikke noget, for det har jo altid været sådan. Jeg har altså lyst til at sende det her billede. Det må du ikke, bro. Vi kommer på en eller anden liste. Mathias går ud og opkaldet i fucking 5 minutter. Ja, og så har vi opfundet et nyt tal imens. Og det startede med, at vi sad og lavede sjov af dem, der sad og gjorde det. Ja. Nu har vi kræftet med lykkes med det. Ja, Mongol. Bro, ja. Mongol var altså bare et placeholder-navn. Ja. Vi kan kalde den... Mong. Okay, nej. Mon. 1, 2, 3, Mon, 4, 5. Det lyder sgu da... Det roller sgu da. Gør det ikke?
Jo. Monner. Bro, prøv lige at forestille dig de andre, der ser det der billede uden kontekst. Det giver ingen fucking mening, det der. Du kan sgu ikke bare lave en pil, hvor der står mongol. Ja, du har slettet det der. Jeg føler, at det her gør det lidt sjovere. Ja. Det kan man se det hjemmelavet. Så har vi kraftet med opfundet et nyt tal. Fuck, det er egentlig... Det er faktisk ret sejt, hvordan du bare wingede formen af det, og så blev det til det. Ja. Okay, godt. Du sagde ikke noget. Hvad skal jeg sige? Jeg sagde, så blev det til det. Fuck, hvor irriterende jeg er begyndt at blive sur nogle gange, når jeg siger det. Når jeg siger det, siger jeg hvad? Det? Hvad? Hold nu. Jeg tror, vi er overtrætte. Det er en samtale til en anden gang. Jeg kan godt lide, der bare er et fucking kryds og et checktegn ud for dem, som om man ved, hvad fuck forskellen er. De andre kommer jo ikke til at forstå en... På at sætte dig i... Prøv at sætte dig i skoene på de andre. De loader Discord op og kigger på det der billede. De kommer jo ikke til at fatte en skid. Det er sådan en alien tegning, man har fundet på en grottevæg. Sådan, altså, hvad? Ærligt. Men det bedste stykke af alle pilene, der peger sådan... Ja. Som om vi har en pointe.